Hej alle sammen og velkommen til Danske Bassister. Jeg har fået besøg af noget, man godt kunne kalde toppen af poppen inden for Danske Bassister. Jeg har fået besøg af Christian Douglas Bindestreg Danstrøm. Danstrøm. Jeg har faktisk fjernet Danstrøm, da min ældste søn blev født, fordi han har i alt 5 navne. Velkommen til Danske Bassister. Mange tak. Christian, jeg plejer at starte programmet med at spørge, hvordan kom du i gang med at spille musik, og hvordan kom du i gang med at spille bas? Jeg kom i gang med at spille musik, da jeg var meget lille. Jeg var vild med musik fra lige så længe jeg kan huske. Og jeg byggede et trommesæt af min mors puder i sofaen. Og dem der mixer dejen, altså sådan en håndmixer. Ja. De der der stikker ned i dejen, ja. Det var mine trommestikker. Fedt. Og så hørte jeg Usibisa. Usibisa. Usibisa, som er et afrikansk/karibisk band. Ja. Sådan rock og blues blandet med afrikanske og afrokaribiske rytmer. Ja. Det var kæmpe for mig. Ja. Og så spillede jeg til det. Og jeg tror med Usibisa, der begyndte jeg at zoome ind på bassen. Der var en basgang, og jeg glemmer den aldrig. Som ligesom var så... Det var sådan et vildt univers, der åbnede sig, da jeg hørte den. Kan du spille? Ja. Kan man høre min fod? Ja, det kan jeg lige gøre den der. Så sådan en 6-8 feeling, ikke? Ja. Og det er ikke så nemt at starte op på for et almindeligt menneske. Det var helt almindeligt for mig, fordi den basgang, det var bare sådan, han hedder Spartacus R, altså Spartacus bindestreg, og så bare bogstavet R. Ja. Vildt fyr med flætninger og, altså, du ved, 70'ers møbe. Ja, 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 ja. Og jeg tænkte bare, det skal jeg på en eller anden måde. Men, ja. Da jeg fik min første Bob Marley-plade, jeg fik Kaya-albummet. Dengang den var ny, så gammel er jeg. Ja. Den kom vist i 6 eller 77. Så har jeg ikke været særlig gammel. Der er du 5 år gammel. Ja. Og da jeg så hørte Aston Barrett spille bass, så var det bare sådan, okay. Fordi at det var lige så tydeligt for mig, som Bob Marleys vokal. Jeg kunne basgangene, ligesom jeg kunne. Jeg kunne ikke synge teksterne, men jeg kunne melodierne. Ja. Det var fuldstændig... Så der var det var ligesom låst for mig, og det er stadigvæk... Aston Barrett er stadig en af mine allerstørste forbilleder. Hvem købte den plade til dig? Det gjorde jeg havde en tante. Min mors kusine købte den til mig. Ja. Og jeg havde Casey and the Sunshine Band med That's the Way I Like It. Og Usibisa, det var ligesom det, der ligesom startede hele det der for mig. Ja. Og så gik årene, og så kom jeg på Sankt Anna i 3. klasse. Det er den mindste klasse. Ja, Sankt Anna Gymnasium. Der fik du lov til at starte simpelthen. Og der kom jeg ind, og så skulle jeg jo trænes op til at kunne synge i Københavns Drengekor året efter. Ja. Så småt, ikke? Ja. Så du kan faktisk godt synge? Ja, det... Ja. Det kommer jeg ikke til. Jeg synger så meget kor, synes jeg. Nej, det er fordi, at det bryder mig ikke rigtig om. Nej. Jeg er ikke særlig god til at forbinde. Jeg er meget misundelig på dem, der kan. Jeg er ikke særlig god til at spille. Hvis jeg skal spille for tricket, for tricket en basgang, så lyder det ikke særlig godt det at synge. Jeg kommer til at synge det, jeg spiller, og omvendt. Altså, det bliver noget rod. Ja. Jeg kan godt øve det, men jeg er super utålmodig. Ja. Og har aldrig rigtig været glad for at øve mig. men jeg gør det jo, hvis det skal til. Thomas Helmig tvang mig til det engang. Og jeg gjorde det og synge kor. På at synge kor, fordi han ville have, at jeg sang kor. Jeg sang faktisk kor på en helt Thomas-plade. Men ikke mens du spillede bas. Men ikke mens jeg spillede bas. Jeg fik lov til at komme ind i en bås sammen med Nelly Etteson, og som så sagde til mig, det kan du godt det her. Fordi jeg var sådan, hvad fanden står jeg her og synge kor for? Men jeg kan godt synge i kor, det kan jeg. Og under festligt lav synger jeg gerne. Ja, det leder mig også ind til at spørge, hvad det hedder. Danser du også gerne? Er du vild med meget, dans? Meget, meget gerne. Jeg er vild med dans.
Men ja, helt vildt. Ja. Altså, hvis der er fest, så elsker jeg at svinge rundt med min kone. Det gør jeg. Ja. Nå, men jeg kom i drengekoret, og der lagde det sig fuldstændig åbent for mig. Ja. Fordi det gik op for mig, at jeg også elskede klassisk musik. Ja. Altså, min mor er klassisk uddannet pianist. Hun er klaverlærer, og hun er stadig aktiv. Hun er 76 år. Kommer hun fra Holland, eller hvad? Hun kommer fra Hollands Karibien. Og det så der er noget afroamerikansk i kulturen også, eller hvad? Afrokaribisk, vil jeg sige. Afrokaribisk, ja. Ja, afrosyramerikansk. Hendes familie stammer fra et land, der grænser op til Brasilien, der hedder Surinam. Og det er en hollandsk koloni. Ja. Og den ligger sådan i det gayanske højland, det er den nordøstlige kyst af Sydamerika. Ja. Hendes familie flyttede så til Curaçao, som er en lille bitte... De fleste kender Curaçao fra den der blå boldsflaske. Blue Curaçao. Det er derfor. Men det er faktisk et sted. Har man ikke også hørt den med, hvad hedder det, Kløvedal eller sådan noget? Har han ikke også været forbi? Det skulle ikke undre mig. Nej. Det skulle ikke undre mig. Men der blev hun født, min mor. Nej, hvor eksotisk. Ja. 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 Og så kom hun på konservatoriet, da hun var 16. Ja. Og det gjorde hun i Amsterdam. Nej, i Haag i Holland. Ja. Men det er jo hollandske kolonier, så derfor var det oplagt at samle sig dertil. Ja. Men så jeg har jo altid haft klassisk musik, ligesom min... Jeg så det var klassisk vokset, klaver, hun... Ja, jeg voksede op til lyden af min mor, der spillede klaver. Ja. Men hun spillede også folkemusik fra øerne. Ja. Så der har altid været en stor kærlighed for groove, men også harmoni. Ja. Og lige så stor. Jeg har ikke nu efter jeg er blevet... Nu er jeg jo blevet 50. Men der er ikke... Der er ikke noget musik, jeg foretrækker over noget andet. Det er der faktisk ikke. Og det opdagede jeg i drengekoret. Men jeg opdagede jo også, altså det var jo sådan i 80'erne, ikke? I starten af 80'erne, jeg sang det. Og så den samtidig af musik, der var, jeg havde en nabo. Han hørte Depeche Mode og Yazoo og Human League. Det var da også super fedt. Og det elskede jeg også. Og så kom Duran Duran også, og Katja Gogo hed de dengang. Katja Gogo. Det elskede jeg også bare. Ja. Og så på Sankt Anne, så var der jo meget sådan, der var sådan nogle lejre, hvad for noget musik man hørte. Så var man sådan ikke venner rigtigt. Eller det, jo, man var. Hvad slet hang du så ud med, og hvem var fjenderne? Jamen, det var fordi, jeg var lidt alene med ligesom at være så... så allround. Jovial. Ja. Men jeg havde sådan noget, der var jo en tid, hvor der var sådan noget, der hed grønjakker, som var sådan nogle... jeg kan godt huske, ja. Sådan nogle racister, som var bange for alt det, der kom udefra. Ja. Og som også kunne slå på tæven og sådan noget. Og de hørte jo heavy metal. Jeg havde en sindssyg... Grønjakkerne på Sankt Anne også? Nej, men der var en helt vibe omkring det. Ja. Og det prægede jo, ligesom, altså, når man havde været til fest, og man skulle hjem på Frederiksberghallen, så var man jo bange for, om der var grønjakker og sådan noget. Altså, det var... Og min rigtige... Det gang, eller jeg synes, jeg har set billeder af det, hvor der havde krøller. Jeg havde dreads hernede til. Altså, du så en lille smule ikke grønjakkeragtig ud? Ikke så grønjakkeragtig. Men jeg havde en rigtig god ven i min klasse, Rasmus. Ja. Som var vild med metal. Ja. Men han var også ret åben. Altså, så jeg tog min Bob Marley-plader over til ham. Ja. Det var altid hos ham, vi hang ud. Hans forældre var tænkt, de her unge mennesker, de skal bare have lov at flippe ud. Ja, ja. Så han hørte Deep Purple, og han hørte Metallica og sådan noget. Det er sindssygt af det, for jeg tænkte, det var sådan noget racistmusik. Men nej, det er ej. Det så jeg engang. Der var en, der viste mig et billede af Lemmy og Prince. Lemmy fra Motorhead og Prince, der sidder arm i arm backstage til en festival. Det er ikke rigtig racistisk. Der er sgu noget, der er noget helt... Jeg må godt kunne lide det der. Ja. Fordi det har ikke noget med noget at gøre. Altså, du troede, kopieringen var forkert? Det har ikke noget med noget grimt at gøre at kunne lide heavy metal. Nej. Så heldigvis for det. Ja. Altså, det er måske ikke det, jeg hører mest af, men jeg kan fandme godt lide god rock, altså. Ja. Og jeg elskede, og så ham Rasmus der, han begyndte sgu også at høre, du ved, The Cure og masse punk og sådan noget, som jeg også tændte helt vildt på. Ja. Jeg mødte en ven senere igennem årene, som begyndte at spille Talking Heads-plader, da jeg var omkring 16-17 år, hvor jeg var sådan, shit mand, det er også fedt. Hold i musikken. Så det er musik er jo simpelthen, jeg elsker bare musik. Så er det sindssygt heldigt, at man spiller musik, ikke? Jo. Og jeg elsker lyden af musik. Men din mor gerne have, at du spillede musik, så var det okay, eller hvad? Ja, det var okay. Ja. Det var lidt mærkeligt, at jeg ville spille bas, men hun har en bror, som er guitarist og komponist. Ja. Som, og ham så jeg jo helt vildt op til. Ja.
Hans sorte Gibson Les Paul, han havde en sort Les Paul. Ja. Så den er pæn. Det var simpelthen det smukkeste, jeg havde set. Ja. Men jeg tror jeg skulle ret, jeg var ret sikker på, at jeg skulle spille bas, men der gik mange år før jeg spillede bas. Jeg spillede ikke bas før jeg var. Min familie blev man ikke konfirmeret, man blev non-firmeret som 15-årig. Ja. Ja. Og med de penge jeg fik der, købte jeg min første bas, en Aria Pro 2. Ja. Den har jeg aldrig synes var så pæn. Nej, jeg synes heller ikke den var pæn, og jeg blev her fortrød, fordi at der var en sådan en P-bas formet kopi, ja, som var lidt dyrere. Men som jeg så, den ville jeg ikke vente på. Nej. Men det fortrød jeg, da jeg kom hjem, så synes jeg, den så fed ud. Og da jeg begyndte at få helte sådan på bas, så de bare ikke, det var ikke John sådan en Taylor havde egentlig også. John Taylor spillede fra Duran Duran, han spillede med Aria. Han spillede. Så ja, det, han så faktisk cool ud med den. Ja, men John Taylor ser cool ud med bas. Anytime. Ja. Der er ikke så meget at gøre. Ej, han er simpelthen så cool. Ja. Jeg ville have samme hår som ham, og det kan jo altså ikke med den afro der. Jeg spiller jo sammen med en, altså Klaas, han lignede jo John Taylor. Altså synes jeg, når jeg ser billeder af ham, Klaas Hansen sådan lignede, og han havde sgu håret. Han havde håret? Han havde håret, det er måske bare det. Ja, jeg tror det. Men hvor fanden kom det fra? Så købte du den her Aria Pro 2 og begyndte at spille bas? Så begyndte jeg at spille bas. Hvordan lærte du det? Jamen altså faktisk så skete der det, at der var på Sankt Anna, hvor der havde noget, der hedder, eller jeg tror de stadig har, noget der hedder Trivselsfond Fester. Sankt Anna har en trivselsfond, som holder fester, og dengang var det hver fjerde år. Ja. Og så gik jeg nok i sådan noget 7. og 8. klasse. Så vi springer lidt i tiderne, ja, jeg håber, jeg er okay. Men 7. og 8. klasse, og Meng Doki, han gik på skolen. Og Meng, altså Christian Meng Doki, og han havde bare Meng. Ja. Og så hans, jeg ved ikke, der var, altså i hvert fald klasserne, de laver jo små forretninger. En bager og... Ah, ja, på den måde. Yes. Du ved, en... Så sidder forældre derhjemme og laver... Ja, og så var der også nogen, der havde lavet en natklub, altså en jazzklub, og det vil jeg næsten tro, Meng har været involveret i. Det må du have været involveret i. Men jeg så Meng spille, ja, og han har vel gået i 1. G og sådan. Ja. Og da jeg så, hvad det gjorde, altså ved hans, lad mig sige, kvindelige klassekammerater, så tænker jeg, der er ikke nogen tvivl om, hvad jeg skal nu. Nu er det det. Og så købte jeg en bas, og så underviste han mig. Jeg fik en eller to timer hos ham, hvor han sådan fortalte mig, hvordan det gik. Du startede simpelthen med at lade Meng lære dig alt, hvad han kunne. To timer, jeg spurgte ham, hvor lærer jeg at spille på den her. Ja. Det var ikke, fordi jeg specielt ville have undervisning af ham, men jeg ville bare, hvad gør man? Ja. Så du købte bassen uden helt at vide, hvad du skulle? Ja, jeg vidste, jeg skulle det. Og jeg kunne også godt, fandt jo også ud af, når jeg satte Bob Marley-plader på, og jeg sådan, hov, nå ja, det kan jeg da godt finde ud af det her. Ja. Natural Mystic. Det er jo ikke sindssygt svært. Nej. Det kunne jeg godt regne ud, hvordan jeg skulle komme. Men sådan, kom videre. Ja. Og sådan noget funk og slagbas begyndte, det havde jeg jo aldrig hørt om før. Må jeg godt spørge dig om noget, fordi nu springer vi lige. Men på det tidspunkt, når man køber en ny bas, og det ved jeg ikke, om de unge siger og kan forestille sig også, men vi havde ikke, vi næsten jævnaldrende, siger jeg, du er 50 næsten. Ja. Vi havde ikke nogen telefon til at stemme instrumentet efter og sådan noget, og givetvis heller ikke haft penge til at købe en stemmemaskine. Nej, men det vidste jeg. Bassen. Hvordan stemte du den så? Jamen alt det vidste jeg, jeg vidste, hvordan det skulle lyde. Det vidste du godt? Ja, det vidste jeg. Jeg havde også spillet lidt en lille smule guitar, men jeg vidste, for først, da jeg hørte den der sorte Les Paul, hvor den sagde, dum, bum, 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 bum. Ja. Det synes jeg i sig selv var en flot harmoni. Så den huskede jeg jo bare. Ja. Altså, ja. Så jeg vidste godt, hvordan den skulle stemme. Har du absolut gehør så? Nej, det har jeg ikke, men jeg er god til at huske... en tone i lang tid. Så hvis jeg for eksempel har spillet G-mol, et eller andet nummer, der har været G-mol, og man har øvet det, måske har det været lidt indviklet eller et eller andet, så man har øvet det nogle gange, så kan jeg godt huske tonen G resten af dagen. Det kan jeg godt. Så du har daglig absolut gehør? Ja, korttidshukommelses absolut gehør. Til de unge siger, eller til dem, der ikke ved det, så absolut gehør, det betyder, at man rent faktisk kan høre, hvad det er for nogle toner, man hører, når man hører den. Man kan kalde tonerne. Man kan sige, hvis nogen siger, syng et D,
Ja. Bum. Så kommer den lige. Ja, den var der jo næsten. Tjek i øvrigt Rick Beato, som er en amerikansk musiker, som blandt andet underviser i gehør. Han har trænet sin søn, undervist sin søn, som har det mest absurde gehør. Altså, jeg tror, han kan lægge hænderne sådan der på klaveret, og så kan sønnen sige alle de toner. Så kan han sige de toner, der er trykket ned. Ja, det hedder absolut gehør. Ja. Ja. Men nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Men jeg kan kende klangen hele tiden. Altså du ved også, hvis du, når man hører en D taget på en guitar, så kan man godt lure, at okay, så er det D'en, fordi den har en bestemt måde, at den klinger på i musikken. Ja, altså jeg kan også, ja, og jeg kan altid høre, hvis en nummer er i C for eksempel, fordi og jeg hører vildt meget jazz, så kan jeg høre, når der er en løs E-streng. Jeg kan høre, hvis der er en løs G-streng. Ja. Jeg har sådan nogenlunde sådan en ramme om klangen hele tiden. Altså, hvis du siger, at jazz i virkeligheden starter på kontrabass, så er det også fordi, at kontrabass er egentlig nemmest stemmer, når man tager løstoner. Så når jeg spiller kontrabass, ja, så har man noget lidt efter, ikke også? Jeg har altid kunne stemme en bas. Det var ikke nogen, der skulle. Det var ikke det, jeg skulle lære. Nej. Men Minge, han sagde, tag ind på Jarmers Musikskole. Den lå i Frederiksborggade. Ja. Og der underviste ingen ringer end Poul Erik Carstensen, som er komiker. Altså fra Poul og hvad hedder det? Ja, han er en pissegod bassist. Ja. Hvad fanden er det, han hedder? John O. John O, det er rigtigt, ja. Poul Carstensen. Han har samme frisyr som dig, ja. Ja. Og han viste mig lidt rundt på instrumentet. Ja. Og så var der nogen, der snakkede om Jacob Astorius på skolen og sådan noget. Og så hørte jeg det, så tænkte jeg, det er det en bas? Ja. Hvad fanden sker der? Nu skal jeg virkelig tage mere musik. Ja. Så der blev virkelig tændt også? Altså, det var helt vildt. Ja. Altså, det var helt sindssygt. For jeg havde jo aldrig hørt noget lignende. Jeg hørte masser af jazzmusik. Ja. Fordi min far hørte masser af jazzmusik. Ja. Din far spillede han musik også, eller hvad? Nej, min farfar gjorde. Din farfar? Min farfar spillede, for det ikke skal være løgn, i et danseband. Ja. Det gør hans barnebarn også. Ja. Han spillede saxofon i sådan et danseorkester. Dem var der jo mange af i gamle dage. Ja. Saxofon, og så spillede han også klaver og cello, men det tror jeg mere var til husbehov, altså for hyggens skyld. Ja. Det ved jeg ikke så meget. Nej. Men jeg ved, han... Altså, stort set lavede det samme som mig. Det er da meget sjovt. Det er ret sjovt, ja. Så der har altid bare været musik rundt omkring. Så det er meget, meget vigtigt med musik for mig. Jamen, det gør også et eller andet med kroppen og rytmen. Jeg er skidestreng derhjemme. Jeg er fuldstændig politi. Vi har kørt mange ture, vi kører i sommerhus og sådan noget. Og børnene bestemmer ikke, hvad I skal høre, eller hvad? Jo, men det gør de jo, fordi jeg har en sød kone, der ligesom mæler mellem dem og mig. Hun går meget op i, at man skal leve sundt og sådan noget. Spise ordentligt og godt med motion og sådan noget. Jeg synes også, man skal høre sundt. Hvad er det så? Jamen, det er ikke fordi, jeg vil ikke udskille noget, men de har deres foretrukne. Især den yngste og hans mor har foretrukne ting, de hører. Kan vi nævne navn uden at fornærme nogen? Nej, vi kan ikke nævne nogen navn. Det kan vi sgu ikke. Men jeg synes ikke, det er dårligt, det de hører. Det skal heller ikke være sådan. Men hvis vi nu tager udgangspunkt i det der med at leve sundt, så skal man jo ikke hele tiden gå på McDonald's, når man spiser. Og det synes jeg godt, man kan gøre med musik nogle gange. Ja. Altså, og der er ikke noget galt med det. Nej. Jeg synes, en cheeseburger fra McDonald's smager sindssygt godt. Mm. En gang imellem. Ja. Jeg skal ikke have det hver gang, jeg spiser. Nej. Og det synes jeg godt kan være... Hvad laver du så af mad, når du blander musik i bilen så? Hvad kommer de så til at høre? Jamen det er også skide strengt, fordi jeg kræver alt muligt af dem. En gang i lidt trodsigt humør satte jeg sonater på af Paul Hindemith, som er en tysk komponist. Ja. Jeg mener han... Jeg tror, han døde i 50'erne, 1950'erne. Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Altså, det er sådan noget jazz. Nej, det er det vel ikke engang på Nej, det er klassisk musik, men det er meget sådan med kvarter oven på hinanden. Jeg bilder mig ind, at han måske er grund til, at saxonister, altså solister i jazz, begyndte at spille kvarter på den måde, de gjorde. Jeg tror måske, han er årsag til det. Ja. Det er ikke et velkomne miljø for det utrænede øre. Hvor gammel er de børn, som du udsætter for det her? Min yngste, Marlon, er 6.
Ja. Og Charlie er 13. Ja. Og Marlons mor, ja. Hun er ikke mor til Charlie. Marlons mor er en, hun har en virkelig god musiksmag. Ja. Men meget poppet, måske. Ja. Ej, men hun sætter også masser af musik på, hvor jeg siger, hvad fanden er det? Hvor er det fra? Hvorfor kender du det? Ja. Fordi det er jo mig, der ligesom skal komme det, med den form for information. Ja, ja. Så der sidder du og styrer børnene i en fornuftig og sund retning. Men hører de også, er der andre ting, de hører, end lige sådan noget heftigt tysk? Altså Charlie spiller guitar, og da han fik sin guitar, så var han jo Metallica-fan. Ja. Og jeg købte, eller nej, det gjorde jeg ikke, jeg fik billetter til Metallica. Ja. Da de spillede i Parken sidst. Ja. Og jeg sagde til ham, fordi at jeg har faktisk været lidt mod det der Metallica, når jeg skulle høre det, fordi han sætter det jo på i bilen, så har vi sådan noget med, så går det på omgang, så må man spille et nummer, ikke? Ja. Så må jeg spille et nummer, og så må Stina, min kone, spille et nummer, og så må Marlon, og så må Charlie, og hver gang, så er det bare Metallica. Og det er okay. Ja. Men det er ikke altid, at det lyde, altså den lydside ligesom er... Altså venlig ved en, sådan en gammel en som mig. Nå, men i hvert fald, jeg tog ham ind og søgte Italien. Ja. For jeg tænkte, så skal han da få lov til at få blæst hovedet af. Ja. Og da de gik i gang, der tænkte jeg, okay, luftvåbnet holder øvelse. De spiller jo lidt højt. Ja, de spillede sindssygt fedt. Det må jeg sige, de var pisse gode. Men min 11-årige Charlie kunne alle teksterne. Han kunne simpelthen høre, hvad han sang. Jeg hørte jo bare... Og Charlie, han sang bare med, og jeg tænkte bare, okay, så... fred være med det, altså afsted, og hellere høre det, end slet ikke at høre musik. Altså, du hører givetvis heller ikke det samme musik, som din far hører, så det giver jo... Jo, men det er jo det, jeg gør. Gør du det? Ja, jeg hører virkelig alt slags musik. Det er derfor, det er heldigt, at jeg spiller i Antonelli Orkester, altså, fordi jeg kommer til at spille alt muligt, og jeg synes egentlig, det er fedt nok alt sammen. Det er også nemmere at spille det, når man synes, det er fedt, på en eller anden måde, ikke også? Jo, jo. Der kommer vi til om lidt. Det kan vi godt lade en klip hænge på. Ja. Men vi skal sådan lige lidt mere, fordi så går du ved Poul Carstensen og lærer at spille lidt bas, og har gået ved Mink. Mm. Men det er meget, meget lidt, jeg har gået hos dem begge to. Ja. Og så fortsætter jeg selv. Du har spillet med Miles Davis, har jeg hørt. Ja, mange gange. Ja. Fordi der er opdaget, det er musik der. Det var lidt samtidig med Jaco og sådan noget der, men der er opdaget... Det elektriske Miles, det akustiske Miles, er jeg vokset op med. Ja. Men det elektriske Miles, så det var altså de der The Man with the Horn og Decoy og We Want Miles, som jo var meget musikken bygget op om ret enkelte bassholdstillinger. Ja. Alt det, Marco spillede ind imellem, det kunne jeg fandme ikke finde ud af. Men jeg kunne godt være med, så jeg kunne godt spille med. Ja. Så det gjorde jeg hele tiden. Men det har jeg gjort fra start, og jeg gør det stadigvæk. Hvis jeg har lyst til at hænge ud med nogen, der er rigtig fede, så kan jeg sætte en Earth, Wind & Fire-plade på, og så spille, du ved, Can't Hide Love, eller Boogie Wonderland, og så prøve at være Verdeen, altså. Fordi det er jo også bare en af de fedeste i hele verden. Så hvis ikke man rigtig har spillet med Miles Davis, så kan man altid sætte en plade på at spille sammen med. Det er sådan, at det er faktisk, du har lært dig selv at spille også. Jeg har lært mig selv at spille ved at spille med nogen, der er meget dygtigere end mig. Ja. Vi havde et band... Vi vandt Berlingskes rytmiske konkurrence, og det var igennem en ven, Kasper Julien på Sankt Anna. Han kendte Benjamin Koppel og Marie Koppel, og vi startede et band sammen. Ja. Og de var altså lysår foran mig, altså fuldstændig lysår foran mig. Benjamin, han spillede... De har også været trænet af... Jo, men den måde, de har trænet musik på, tror jeg har været på en helt naturlig måde. Det er bare noget, man gør. Ja. Jo, altså der er jo talent og alt muligt, men talent er jo bare så lille bitte en del af det. Men da jeg hørte Benjamin spille på sin saxofon først, og Marie Carmen kunne op i søvn først, og jeg tænker bare, okay, de vil gerne spille med mig. Og der var en gut med, der hedder Christoffer Sonne, trommeslager, som også er en verdensmester. Ja. De var meget dygtigere end mig. Ja. Og det var sådan, jeg ligesom måtte, du ved, bare en karabin herinde på dem, og så efter mig. På. Ja. Og det siger jeg også til min søn, at hvis du virkelig vil være god til at spille, så skal du finde nogen, der er rigtig meget bedre end dig selv. Du skal ikke være så dårlig, at de ikke gider. Men det skal være sådan, så du faktisk hele tiden føler, at du halser efter, fordi det er der, alle informationen sætter sig fast. Ja. Det er, når du er på dyb vand. Du er på dyb vand, men du kan godt svømme lidt. Du har lært at træde vandene, og du kan også godt lige rykke dig lidt. Sådan tror jeg, det er bedst.
Det tror jeg er et meget godt råd, vi lige lader stå. Hæk jer på nogen, som er dygtigere end jer selv, og så bare få øvet dig ud af. Det synes jeg er et fremragende råd i hvert fald. Ja, det er det bedste. Det er i hvert fald sådan, og det koster jo altså på frustrationskontoen. Hold kæft, man bliver ked af det. Ja. Og også nogle gange, så når man jo ikke i mål med det, man gerne vil i øvelokalet. Det kan man jo godt se på dem, der er dygtigere end en, at man, der klarer man den sgu ikke. Ja. Den eneste måde. Det er i hvert fald det, der har virket for mig, det er at få sådan nogle knups. Men fordi at det er noget, jeg vil så meget, ja, så bliver jeg bare ved. Så bliver jeg bare ved. Altså, og så kommer der jo nogle små godbider rundt omkring hele tiden. Ja. Af gaver, altså enten i musikken, eller man kommer til at spille med nogen, man også havde set op til, man ikke lige havde chance for. Der sker hele tiden noget. Vi kommer fra en lidt anden tid rent teknisk, for nu kan man jo bruge computer og alt muligt andet til alt muligt andet. Ja. Det har jeg snakket lidt om før. Ja. Men jeg sidder og tænker på, at der er sådan, musik kunne man egentlig godt opdele i rytmik og i toner, ja, hvis man skulle. Mm-hmm. Og noget af det, jeg synes var sværest, da jeg startede op, det var at skulle sidde og øve med en metronom for at blive præcis på det der. Fordi i virkeligheden, kan man sige, en af de ting med at følge med de andre, det er også, at man nogenlunde finder ud af, hvor man skal ligge henne på slaget og sådan noget. Og så kan man måske, man behøver måske ikke at spille alle mellemtoner ind imellem, men som bassist, men i hvert fald, så skal man lige have sine grundtoner med. Ja. Hvad gjorde du for at blive tight? Altså, sad du med metronom, eller hvad har du gjort? Ja, det gjorde jeg. Det var, hvis jeg sådan, men det var mere, hvis jeg skulle lære noget hurtigt. Ja. Var der en eller anden Jacob-basgang eller et eller andet. Der var et eller andet, der gik stærkt, hvor jeg sagtens skulle høre tonerne. Ja. Men hvordan i helvede får jeg det derop i det tempo? Ja. Og så var der en eller anden klog en, der sagde, hvis du ved, hvad den siger, så er det bare metronomen, og så lige så langsomt, du kan holde det ud. Ja. Og så i gang. Ja. Jeg tror ikke, jeg var særlig tight, indtil jeg begyndte at høre meget hiphop faktisk. Okay, for det er jo med rytmeboks, det bliver jo stramt i sig selv også. Ja, og især der Roots var der, altså de første plader med Roots, jeg har spillet meget med Kuku og Allegami. Ja. Vi havde band sammen og sådan noget. Og den, altså, fordi trommeslagerne begyndte at sige, hey, hvordan lyder jeg som en rytmeboks? Og det har jo altid været, det har altid været sådan lidt fy. Altså, en rytmeboks, det er en rytmeboks, og den er firkantet. Og sådan, ja, det er den, men den har også en lyd, som er fed. Ja. Og da trommeslagerne begyndte på det der med, sådan, at jeg skal lyde som en rytmeboks, så var jeg også sådan, gud, hvordan lyder man som noget, der er samlet, som bliver ved og ved, som måske ikke passer helt rytmisk. Ja. Altså, man kan godt høre nogle gamle plader, når en sample starter forfra i det der hiphop, så har den sådan noget. Og det begyndte folk jo at lære at ville lyde som. Ja. Ligesom alle 15-årige gerne vil lyde som de der autotune, så du kan få børn, der synger som om de autotune. Der er børn, der kan det nu. Ja. Det er helt vildt. Og der er ikke autotune på. Altså, et eksempel er jo, da D'Angelo's Voodoo-album kom. Ja. Der fik jeg jo sådan en på lampen over det der basspil. Ja. Fordi han, jeg så et interview med Questlove engang, at D'Angelo havde sagt, at du skal lyde som om du, altså det skal lyde som om at du ikke kan følge med beatet. Det skal lyde som om det simpelthen er for hurtigt. Ja. Og Questlove han sagde, det her det går sygt langsomt. Hvordan skal det være for hurtigt for mig? Ja. Jamen, det skal bare være det. Og jeg tror han sagde use the force, fordi D'Angelo er kæmpe Star Wars fan, så han sagde use the force. Ja. Use the force. Og så kom den der lyd. Jeg tror også de pro-toolede sig. Ja. Kan man sige det? Ja. Kom ud sammen, tror jeg. Ud af det, for at lave den der lyd. Altså simpelthen sætte basstonerne bag ved beatet og noget rykken, foran, fordi det var ikke kun, han skulle ikke kun ligge bagved, nogle gange skulle han ligge foran med en lille trommer bagved med en hi-hat. Ikke? Og så Pino Paradino ind i det mix der, som så, altså, så laver de den lyd der, jeg var fuldstændig, hvordan det skal jeg lære. Ja. Det er nødt til at lære. På den måde blev Pino Paradino også en kæmpe held for mig, for jeg var bare sådan, hvordan i helvede kan han det? Ja. Med så få virkemidler. Og så, der var jo ingen fils, og når der så kom et fils, så var det eneste rigtige. Ja. Altså sådan en lille knivspids af noget krydderi. Ja. Jeg tror med hiphopperne, da jeg begyndte at spille med dem, sådan i starten af 90'erne, der begyndte jeg sådan at blive tight, måske lidt sent inde i karrieren. Dengang havde man heller ikke så meget fokus på det, fordi man kunne heller ikke rigtig sådan opdage det. Men
når man så nærlytter alle ens helte, Earth, Wind & Fire og sådan noget, ja. Og, altså, når september starter, ikke? Ja. Så jeg tror nok, når den, når den slutter, så er den stedet 10 bpm. Men det, de jo så gjort, det, de jo så, det de så gjort som gruppe, så derfor ja. Kan du ikke mærke til det. Det. De er jo indspillet samtidig. Ja, ja. Så ja, selvfølgelig er det vigtigt at være tight, det er da klart, men det kommer også an på, hvad du laver. Og tight sammen med de andre. Ja, og ja, præcis. Mm. Og det er jo en helhed, man er jo en helhed. Altså, ja. Bob Marley and the Wailers. The Wailers, det er jo et band, som jeg er sikker på, hvis du piller hver musiker fra hinanden, at det er lidt utight. Men det er jo ikke det, vi går efter her, om det er tight eller utight. Vi hører, om, vi hører på et udtryk. Ja. Miles Davis, altså alle hans bands, er der pisse utight, alle sammen, men det handler om at bære et musikalsk udtryk frem, og mere om en præcis afstand mellem to takslag. Ja. Men selvfølgelig, altså, skal du indspille en eller anden popsang, og der er et click-track og noget, så er det meget fedt at kunne følge det. Ah. Men det må være, det synes jeg er sammenligneligt med at følge en. Skulle du sidde og tage en guitar frem, og så skal jeg følge det, du spiller. Ja. Sådan synes jeg, man skal følge et click-track. Ja. Som en medspiller, og ikke, som sådan en, der råber ind i hovedet på dig, at du ikke kan holde takten. Altså, fordi click-track er jo også et fedt instrument. Ja. Det er jo også en musikalsk lyd. Ja. Altså, jeg synes, der kan være en tendens til, at den er sådan bestemt, det skal være en klik, og det skal være sådan og sådan. Altså, ja, det her nummer, det har lyd af, at det skal være båret af click-track. Ja. Så click-tracket og lead-vokalen bærer det her, og det spiller vi sammen med. Ja. Vi skal toppen af poppen nogle gange i hvert fald til ja, den, nogle gange, også. Ja, nogle gange har vi click-track med. Det har jeg også tænkt mig at komme tilbage til. Ja. Cliffhanger igen. Det er simpelthen så spændende. Lidt senere. Om lidt bliver det spændende. Om lidt bliver det spændende. Jeg synes i hvert fald, det er hyggeligt. Jeg kan lige tage en tår her. Jeg skal væk den. Jeg fik sgu, endelig fik jeg varme. Det var dejligt. Åh, ja. Men så begynder du at blive lidt bedre til at spille bas, og du begynder at spille med hip-hop bands og forskellige. Hvad starter du med at spille med? Altså er det for at komme i bands, det er ikke for at få pladekontrakt og sådan noget, eller hvad? Du har ikke siddet med hjemmestudiet? Nej, vi havde der var en klub, bar på Nørrebrogade, der hed Bananrepublikken. Ja. Og der spillede vi nede hver torsdag. Mad og tag. Med de store krøller og det hele og sådan noget, den stil. Du har også set vildt sej ud. Ja, det skulle ikke have med store krøller. Det havde jeg nok også. Ja. Der spillede vi ned hver torsdag. Mm. Og så begyndte jeg jo ligesom stille at ryge ind i miljøet, altså at få flere ting at lave. Så jeg vil sige, at det har været 90'erne, jeg sådan begyndte sådan rigtigt at være aktiv. Har du kunnet leve af det siden da? On and off, vil jeg sige. Ja, hvad har du ellers lavet så? Været post, eller? Det har jeg ikke. Jeg har været handicaphjælper. Ja. Og jeg har... Jeg har arbejdet rigtig meget i pladebutikker, og jeg har været tjener på restauranter, altså fuldstændig som mange andre. Ja. Men så efterhånden så var jeg længere og længere ind i miljøet, og jeg begyndte at spille med alle mulige forskellige ting. I slutningen af 97 kom jeg til at spille med Kid Creole. Ja, det så jeg. Som var en af mine allerstørste helte. Ja. Jeg så ham... 10 år forinden måske, 15 år forinden i Fældeparken, hvor jeg bare var helt, for jeg elskede hans musik. Ja. Den har så at komme til at spille med ham... Caribbean feel, hva'? Kan man ikke sige det? Ja, han er, han er New Yorker, han er fra Bronx. Ja. Men han er meget til den her latinamerikanske vibe, blandet med stenhård New Yorker funk. Hvordan fanden kommer du med Kid Creole? Han var i hvert fald rigtig gode venner med en, som også er blevet en af mine gode venner, som hedder Serge Silvera, som havde et band, som hed Brother Green. Ja. Og de var sådan nogle drenge, som spillede til fester og sådan noget. Ja. Men Serge, han er sådan en, der kender alle. Ja. Og selvfølgelig kendte han Kid Creole. Ja, naturligvis. Så han introducerede mig for ham og drengene i bandet. Gitarristen Thomas Andersson og keyboardspilleren Mikkel Damgaard. Ja. Altså, de spillede med Kick Roll en gang imellem, og jeg afløste for Asi Roar i deres band. Ja. Og jeg var seriøst, kender de Kick Roll? Altså, spiller de med Kid Creole? Altså, de, eller er det en eller anden, der kalder sig? Ja. Jeg forstår det ikke. Nej. Fordi for mig var det en superhelt. Ja. Og det var sgu rigtigt nok. Og så
kom dagen, hvor vi skulle spille job, og det var Thomas Duus, der spillede trommer. Claes Antonsen spillede også i Brother Kong. Ja, ja. Og Assi Rohr. Ja. Og Thomas Duus og jeg afløste for henholdsvis Claes og Assi. Ja. Til et eller andet arrangement. Ja. Og der kom han. Og jeg skulle spille Annie, I'm Not Your Daddy. Ja. Og jeg skulle spille Stool Pigeon. Ja. Det er altså sange, jeg hørte, da jeg var 10 og 11 år gammel. Yes. Og jeg var bare sådan, jeg ville være rigtig tjekket og sådan skrive ned, og sådan noget. Jeg var bare sådan, det her jeg behøver overhovedet ikke skrive ned. Jeg kender det her musik. Ja. Det er fuldstændig inde i min krop. Ja. Så det var bare fedt at spille med ham. Og så gik der nogle år, og så var jeg med og turnerede i USA med ham. Og en aften i Atlantic City, ja, der spillede Stevie Wonder i samme bygning som os. Og Morten fra Godshud. Og der, og Thomas Duus og jeg fik lov til at komme ind til lydprøven, ja, til Stevie. Ja. Og det var bare helt sindssygt. Og så, når vi skulle ned og spille vores koncert, Stevie, ja, Wonder startede tidligere end os, vi skulle, ja, spille senere. Han skulle, ja, spille i koncertsalen, og det var i Trump Plaza, hed det. Det her, det, er, det her, det er i 98, det er 99 måske. Mm. Der kendte man ikke Donald Trump, specielt i resten af verden. Ej. Altså, vi kendte ham, fordi at amerikanerne fortalte os, ja, dem vi spillede med, ja, jamen, han bygger bare en masse huse over. Ja. Altså, det var bare det. Ja. Men om ikke desto mindre, i slutningen af vores koncert sidder Eddie Murphy, Donald Trump og Stevie Wonder ved et bord sammen med Mark Anthony Jones, som er vores guitarists mor. Altså lige for, jeg opdagede dem først under ekstra numrene, for ellers er jeg måske ikke tur at spille. Ouch, og så hang vi ud med Stevies band. Altså, yeah, Nathan Watts. Thomas Duus har et billede, hvor jeg står med Nathan Watts. Sådan her. Du ved, hey. Hvor cool er det? Og han var også en. Altså, hvis du har stået med ham, så prøv lige at komme her. Så gør vi det sådan. Så tager vi. Sådan her stod vi. Jeg var helt rystet. Og han var skidesød. Og han sagde, du lyder skide godt, mand. Ja. Og sådan noget. Og, og det var bare sådan, hold da op. Altså, det gjorde jo, wow, altså, en lille bitte smule ros. Ikke? Det, ja, kan jo gøre alt muligt, ja, som man var på, ja, en lyserød sky. Ja. Så, og så fortsatte det der Brother Green noget, ja, hvor igennem jeg mødte Claes. Hvem er de der grønne brødre så? Jamen, Brother Green var et partyband. Det var bare et navn, der var ikke fordi, der var nogen, der hed Al Green eller noget. Nej, nej, nej. Men det kan godt være, at vi spillede nogle Al Green numre i det. Mm-hmm. Jeg var ikke fast i det band, det var som, nej, sagt Assi Rohrs band. Ja. Men igennem det, jeg mødte Claes derigennem, og han var sådan, hey, vi skal spille mere, og sådan noget. Vi, ja, vi altid vi hygger os utrolig meget sammen. Men det kan man finde på Facebook i hvert fald, hvis man kigger efter. Så kan man godt se et enkelt billede af dig og Claes, hvor, ja, I sidder til hygge, ikke også? Ja, vi kan godt være sådan nogle linselus. Okay, ja. ja. Så, Brothers Green, hvad kommer du videre? Hvad har du ellers af bands på det tidspunkt? Hip-hop og alt muligt andet, hvad sker der så? Ja, hvad fanden sker der ellers? Altså, ja, jeg opdagede, at du spillede med David Kampmann også. Ja, det, vi spillede i et band, som hed Baba J. Ja, det var med efter Barl, han står ved Barl, tænker jeg, eller et eller andet. Det er en guitarist. Det er faktisk en guitarist. Fantastisk guitarist, ja. David Kampmann. Ja. Vi spillede sammen i Baba J, hedder det, ja, med Nico, som sang i Parkering Forbudt. Gamle dage. Ja. Og en fyr, der hedder Adam ude fra Christiania, og en fyr, der hedder Morten. Så det var sådan lidt et Christiania-orkester? Det var det, ja. Både du på Christiania også selv så, eller hvad? Nej. Jeg havde mange venner derude. Ja. Og jeg søgte meget derud, da, ja, jeg var sådan bare en 15-16 år. Ja. Hvis man kunne lide Bob Marley og alt muligt. Ja, andet, der er sådan lidt. Ja, det var, det ved jeg sgu ikke. Det var ligesom et sted, jeg var i mit liv, hvor det, ja, passede meget godt til mig at være der. Ja. Jeg havde en kæreste, hvis far boede der. Ja. Så jeg følte, at jeg kendte det på en lidt anden måde, end hvad man lige sådan hørte. Folk kom der for at handle. Eller, ja. Ja. Ja, plus at der var jo, altså, som det eneste sted i København, var der jo på det tidspunkt en utrolig masse musik. Ja. Udover, du ved, det er sådan lidt mere, nu kalder jeg jazz for mainstream, men der var sådan, ja, der var noget på Christiania, som ikke fandtes i resten af landet, ved at gå så langt, ja, som at sige. Var det Loppen, fordi, som ja, Loppen eller? Og Månefiskeren, ja, især Månefiskeren. Ja. Og selvfølgelig Den Grå Hal. Mm-hmm. Men der var et band, der hed Classic Vibes, København baseret, tror jeg, men med en masse afrikanere i. Ja. Sam Adu på percussion, Ayi Solomon på percussion. Fantastisk bassist, der hedder Nana Usibio. Ja. Som er
han spillede med, han var venstrehåndet, han spillede på en Stingray, omvendt, og han spillede kun slagbas, men du ved, G-strengen er øverst. Så han havde vendt den rigtigt? Så han, jeg tror, han slappede. Nej, han har ikke vendt den rigtigt. Han altså, spillet, altså, den var omvendt. Rigt fysisk om, så han havde bare, ikke. Han sad en højrehåndsbas, bare vendt om. Ja, så den ligesom Hendrix var for neden. Ja, ligesom Hendrix. Ligesom Jimmy Haslip fra Yellow Jackets, det gamle Yellow Jackets. Men han spillede nærmest kun slagbas. Ja. Så han slappede, tror jeg, med langemanden eller pegefingeren og plukkede med tommelfingeren. Så det var simpelthen omvendt. Men det så helt vildt ud, når han spiller. Han spiller hjernedødt godt. Han er stadig aktiv. Jeg ved ikke, om han er så meget i Danmark mere. Der var en masse amerikansk musik, som man kunne høre på Christiania. Og sådan noget. Så der var en masse grunde, ud over de åbenlyse, til at komme der. Men det var første gang, jeg kunne finde dig på sådan en pladeoversigt. Det var, at I lige havde lavet en, Bobby J. havde lavet en enkelt single, tror jeg, og sådan noget. Men det er nok rigtigt. Ja. Så du har ikke været så meget i studiet. Du har simpelthen spillet mest live i den periode, eller hvad? Tænker jeg. Ja, det føles mærkeligt nu at sige, at man ikke har været så meget i studiet med alle de der fjernsynsoptagelser. Men, kom men, og se dig jo. Ja. Ja, det var ikke særlig meget, jeg blev brugt. Altså, der var jo nogen, der ligesom var den på det tidspunkt. Tordenskjold Soldater. Tordenskjold Soldater hed det, vist her. Fremragende bassister og musikere alle sammen. Men der var i hvert fald et lille stykke vej til, at jeg fik lov til at komme ind. Så, men gik du efter det, eller var det bare glæden med at spille? Jeg hørte, at det var sådan, ham der har alle jobsene. Eller sådan. Ja, det var sådan et sejt, og jeg var okay. Jeg tror stadigvæk, jeg var meget i drengedrøm om det. Ja. Jeg vidste ikke så meget om leve af at spille. Og sådan. Jeg kunne godt jo, altså, man kommer ud for et spørgsmål, kan du leve af at spille? Stadigvæk. Ja, det holder op, hvis man er tv. Ja, så holder det op. Men... Så ved jeg, hvis man har været tv, så ligner man en, der kan leve af at spille. Ja. Men hvad sker der? Fordi så er vi lige omkring årtusindskiftet eller sådan noget, fordi jeg ved, 2005, der sker der noget. Men hvad sker der lige i de der fem år der? Jamen, der sker alt muligt. Jeg spiller jo stadig meget med Kid Creole and the Coconuts, og jeg fik også spillet en tur med Kaja Bryn. Og så begynder jeg lige så stille sådan at bevæge mig ind i at være sådan en, man kan ringe til og løse opgaver og sådan noget der. Du får en simpelthen telefon. Tænker, nu skal det være. Ja, simpelthen. Ikke lige så stille begynder jeg at komme ind i det der. Ja. Men jeg er også svær at pinpointe, tror jeg, for andre, fordi at jeg er ikke bare på røven over den sidste nye med whatever. Nej. Jeg har altid et eller andet, jeg er besværlig her med til fester. Jeg har altid et eller andet underlig musik, jeg vil sætte på. Ja, det ved jeg ikke. Jeg er i hvert fald... jeg har den her kærlighed til musik. Ja. Jeg vil ikke sige, at den arbejder imod mig overhovedet, men det gør jo, at man ikke lige kan sætte mig i bås. Det fylder meget. Ja. Og der var også på et tidspunkt, hvor der var nogen, der troede, jeg var sådan en jazzer. Og alle jazzerne mente, jeg var sådan en funker. Så var du igen udenfor, ligesom på skolen. Så jeg har sådan lidt sådan en frit flyvende atom, men jeg er virkelig stolt, faktisk, når nogen spørger, om jeg er det. Om, når en jazzer spørger, om jeg er en rocker, og en rocker spørger, om jeg er en jazzer. Fordi så har jeg jo nået... Altså, så har jeg i hvert fald været tro over for mine, for mine følelser inden for musik. Ja. Så jeg går og egentlig bare spiller med alt muligt hele tiden. Og så en gang imellem får jeg lov. Jeg fik vist lov til at spille på et Nicolaj Steen-nummer på en plade, og jeg har faktisk glemt, hvad albumet hedder. Det er virkelig pinligt. Men Morten J., du har postet... Jeg tror, du spillede turnéen. Du postede det album for nylig på Facebook, så det kan være... Vi prøver at tagge jer. Ja. Så Nikolaj tog mig ind og spille og sådan noget der, men jeg var jo heller ikke altså, på det tidspunkt sådan en, der navlede ting på den måde. Der. Så det har ikke rigtig været så åbenlyst. Det tror jeg faktisk først kom med Antonelli Orkestra, fordi at der var der jo ligesom vi, bevis for... Skal vi sige, at vi er ved at være derhenne, hvor vi... Hvad, det hedder, der 2005, der skal der være Vild med Dans i Danmark. Klaas og jeg, vi spillede en turné med Kid Creole. Ja. I Belgien. Ja. Kid Creole havde skrevet en musical over Marvin Gaye's liv. Der var nogle teatre dernede i Belgien, der gerne ville opføre den. Så Paul Reimann, der spiller i Antonelli Orkestra. Ja. Klaas, mig, Nis Toksvær, som spillede saxofon i gamle dage i Antonelli Orkestra. Vi er vi er ligesom danskerne i det setup. Ja. Og da vi kommer hjem fra den turné, så skal vi til at i gang med det der. Ja. Og Klaas, han sætter ligesom holdet ud fra Jakob Gurevic, Thomas Andersen, Paul Reimann og mig. Mm. Så vi har sådan en spillesang. Ja. Jeg tror, altså Klaas og Thomas
og Paul og mig, vi har spillet sammen med Kick Creole lidt. Jakob Grevis har jeg spillet med, men Klaas har også spillet med ham. Og sådan, så, og sådan er det i Antonelli Orkester. Vi er jo en masse musikere, der spiller med alle mulige forskellige hele tiden. Så jeg vil sige, med det band, der begyndte man ligesom at kunne se, der var der jo bevis for, at jeg kunne andet end bare være lidt underlig med nogle mærkelige, hemmelige afrikanske plader, jazzplader. Ja. Og det var skidesjovt. Jeg skal bare lige indske, fordi jeg har altså læst mig til, og det kan godt være, det ikke er rigtigt, men jeg tror, det er Wikipedia, der påstår, at Klaas af Master Fatman er kaldt Claudio Antonelli, det er og startet et orkester. Eller det er det, der måske har givet banden, navnet om, ikke andet. Bandnavnet kom fra Tykke. Tykke, han var jo ligesom vores... Du kalder Morten for Tykke, som er Fatman, ja. Ja, altså det kaldte han sig selv. Ja. Og alle mulige andre navne, der nærmest rimer på Tykke. Men han var ligesom... han var Klaas' og i særdeleshed Jakob Grevis' meget, meget tætte ven. Ja. Men også bandet, altså blev det jo, altså vi var jo meget tit sammen med ham på job, hvor han ligesom præsenterede os, og var, altså han var ligesom sådan et ekstra medlem af orkestret. Ja. Altså faktisk jeg tror Jakob Andersen faktisk også havde en finger med i spillet med, at jeg kom med i Antonelli Orkester. Ja. Det er percussionisten, som ligesom Morten heller, desværre heller ikke er det. Ja, desværre ikke. Det vender jeg mig ikke til. Sådan er det. Nå, men hvor var vi henne? Jamen starten af 2005? Eller ja, starten af 2005 begynder det her med, at jeg er sådan en, man kan ligesom ringe ind. Og et par år efter kommer jeg i Thomas Helmings band. Ja. Som jo er en maskine, jeg aldrig nogensinde har tænkt bare, hvad helvede sker der her. Ja. Fordi, altså for det første troede jeg slet ikke, at jeg kendte Thomas Helmings musik. Så jeg tænkte, hvor er det spændende, og hvor er det vildt, at de tænker på mig i det. Mm. Og det skal blive sjovt at kunne leve af at spille musik. Ja, ja. Men jeg var sådan lidt, det tror jeg skulle blive svært. Ja. Fordi at jeg fik en lektie, jeg fik Klaas og Thomas, de gav mig en liste på 50 sange. Så bare hjem og lære det her, så ses vi om 2 måneder. Og jeg tænkte bare, hvordan i helvede skal jeg huske det her? Mm-hmm. Indtil at jeg satte det første nummer på. Jeg tror, Midnat i Europa eller sådan noget, hvor jeg tænkte, det kender jeg jo godt, det nummer. Ja. Og det næste, og det næste, og det næste. Og sådan blev det ved. Ja. Fordi at det er jo soundtracket til hele den der tid, hvor jeg skændtes om musik med mine venner, med heavy og alt muligt. Ja. Altså alle pigerne, vi godt ville snakke med og kysse med, de hørte altså Thomas Helmi, I'm so sorry. Sådan var det bare. Ja. Og nogle gange var man jo heldig at blive inviteret hjem på sådan et pigeværelse. Og hvad var soundtracket? Mm-hmm. Thomas. Yeah. Det var Thomas. Så jeg kendte sgu alle numrene. Men det var helt vildt fedt, fordi at det var en stor ære. Og jeg blev introduceret over for musikalsk åbenhed på en ny måde, fordi at jeg jo havde dannet mig billeder af, hvad Thomas måtte være. Jeg vidste godt, at det var Klaas' rigtig gode ven, men jeg havde aldrig mødt ham. Nej. Og der har vi spillet sammen mange år. Ja. Men jeg vidste jo godt, jeg ikke lød som alle de andre bassister, han er med. Mm-hmm. Altså som jeg overhovedet ikke. Mm-hmm. Jeg prøver stadigvæk at lyde som en blanding mellem Paul Chambers og James Jamerson og Aston Barrett. Hvis jeg kan det, så er den der. Så det er sådan, du, måske det, der, også det, Will Lee og Anthony Jackson. Det er sådan nogle kæmpe helte for mig. Ikke? Ja. Men det hørte jeg jo ikke specielt i hans musik. Men jeg tænker bare, at jeg fortsætter bare det her, fordi jeg tror faktisk godt, at han vil spille med mig, fordi jeg netop er sådan. Ja. Og det Thomas har jo lidt med soul. Ja, det må man og sige. Det ligger jo ikke så langt væk fra de bassnavne, du nævner. Nej, det gør det ikke. Men der er, nej, det er rigtigt, så, i høj grad. Men der er mange måder at spille soul på, og jeg gør det virkelig ikke på... Altså, med al respekt for alle mulige, men jeg gør det jo virkelig på min måde. Jeg spiller altså ikke bas, som er sådan en forlængelse af stortrommen. Bum, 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 bas. Jeg har aldrig gjort. Jeg kan godt lide at spille rundt om den hele tiden. Og det forvirrer jo mange. Det har også gjort. Hey, ham der, det kan jeg slet ikke holde ud. Det der, hvad fanden laver han? Og plus, måske var jeg ikke så tight dengang, så det har nok været lidt forvirrende for folk at høre på. Men sådan var det. Jeg får lov til at spille en turné med Thomas. Jeg tror en grøn tur eller sådan noget. Ja. Ved du det? Ja, det gjorde det. Og så var der et job inden det, før vi skulle ud på den tur. Ja. Og der står jeg altså med Jakob Andersen, som jeg kendte, for jeg havde spillet med ham med Marie Kramkoppel. Ja. Og vi var sådan venner. Mm-hmm. Allerede der var han en slags storebror for mig. Ja. Ja. Altså altid sådan en, jeg lige kunne... Hey, jeg kan ikke lige komme i gang med den her. Hvad skal jeg spille? Og han ville altid vide, hvad jeg skulle spille. Ja.
Det er også grunden til, at jeg stadigvæk faktisk skriver beskeder til ham her over et halvt år efter, han er død. Fordi at, ja, det har mig bare et fyrtårn for. Ja, ja. Og også sådan en, der kunne give en skideball, uden at du var ikke i tvivl om, at du stadig var elsket, og du var heller ikke i tvivl om, du var en flejner. men jeg stod i det band der med Claes Antonsen, med Jakob Andersen, Staffan Astner og Aske Jacobi og Søren Runge. Søren Runge var også en gammel, han er jo samme årgang som mig, så vi kendte hinanden fra miljøet i gamle, men Aske Jacobi og Staffan. Ja, det, er det, var, det var virkelig. Jeg havde også spillet med Aske før, men der kom jeg lige, der stødte jeg på musikalitet, som var sådan noget, det er sådan, jeg vil være. Mm-hmm. Med Aske og Jakob i samme band, og Staffan. Ja. Der var jeg sådan, det jeg vil være dem der, når jeg bliver stor. Og de er også næsten 10 år ældre end mig. Ja. Næsten. Ja. Så det kunne jeg sagtens. Det var fint nok at sige, at jeg vil være som de der. Fordi de var sådan en slags storebrødre, og er stadigvæk. Ja. Jeg elsker, når Aske ringer til mig og spørger, om jeg vil med ud at spille. Fordi at han er en musikalsk storebror. Ja. Aske, jeg elsker dig. Det ved du. Det er vi mange, og det er Claes, Jakob. Her i Danmark, der er sådan nogen, der virkelig betyder meget, fordi at hver gang jeg spiller med dem, der tænker jeg, at det vil jeg gerne opnå. Jeg vil i hvert fald gerne give den følelse videre til en, der er yngre end mig, som jeg får af at være sammen med dem. Fordi det, og det kan de faktisk være stolte af, at de får mig til at føle på den måde. Men det, så det elsker jeg. Ja. Men der vil I starte med Vild med Dans også, fordi jeg tænker, at det er jo i virkeligheden det ultimative kopiorkester. Som det må vi snakke om tidligere, fordi der er jo ikke noget med, at I fortolker, relativt set. Principielt så skal I spille, så det lyder for dem, der sidder i fjernsyn, som den rigtige vare. Ja, og fortolker, det gør vi altså. Ja, men du forstår, hvad jeg mener. Det er fuldstændig. Det der er med det, det er jo det, der er så sindssygt heldigt for sådan en musiknørd som mig, at komme til at spille sådan et orkester der, fordi at jeg skal spille alting. Ja. Jeg skal, og nogle gange er det virkelig sindssygt. Så skal jeg spille et countrynummer. Men det skal faktisk være en pasodoble. Nå, eller, fordi man skal kunne danse til det også. Ja, så det skal være en spansk tyrefægterdans, men det er faktisk et countrynummer. I virkeligheden. Så Jakob og nu Mads Mikkelsen skal jo putte kastanjetter ind. Virkelig uventede steder, ikke? Ja. Og det samme med, der er så mange eksempler på, altså for eksempel et af de numre, vi har spillet altid september med Earth, Wind & Fire, som jo er en cha-cha-cha. Så der skal lige lidt ekstra der er sådan en rytme, som skal være præsent for, at danserne ligesom kan gøre det. Ja. Så det er en ret skør butik at komme ind i. Ja. Hvem, Claes er kapelmester, men så han har skrevet noget ud. Claes, han arrangerer versionerne, vi spiller, for de er jo meget korte, meget kortere end... Ja. Så han arrangerer versionerne, og så har men vi... Men kan han gør han det på sheets? Det klipper han sig frem til. Ind, det klipper han sig frem til, og så de klippede versioner får Paul Reimann, som spiller keys, og han laver et skattekort af akkorder på. Ja. Så os andre, vi går i vores fodsoldaterne, vi går i dropboxen og printer vores note ud, og det er altså bare et akkordark med en titel, akkorder, eventuelt taktskift, hvis der lige er en 5/4 eller 6/8 takt et eller andet sted. Ja. Alt sådan noget er skrevet fuldstændig ned. Ja. Men jeg skriver ind, hvad jeg skal. Ja. Så jeg skriver mine brikker ind på basgang. Men du kan noget fra drengekort, eller hvad? Ja, det lærte jeg jo der. Alt, hvad jeg fik i drengekort, det tog jeg bare herover på, for jeg var ikke en særlig god basselev. Nej. For nogle af de lærere, jeg gik hos. Jeg gik også hos Bruce Steve. Ja. Og jeg var ikke særlig god til at gå i skole heller. Jeg havde en fantastisk hørelærer, han hed Gordon Alsing på Sankt Annæ. Ja. Og jeg havde en fantastisk sanglærer, han hed Ebbe Munk. Ebbe Munk har lige gået af som chefdirigent for drengekoret. Det var han ikke dengang, det var Niels Møller, der var det. Og de to kunne få mig til at høre efter. Ja. For jeg synes, det var skide spændende at lære om noderne, og om toneintervaller og alt sådan noget, det lærte vi af Gordon Alsing, og Ebbe Munk lærte vi at synge, og vi lavede stemmeøvelser og sådan noget. Ja. Så alt sådan noget. Det var sådan nogle, det var sangøvelser, vi havde i samtidig. Ja. Og alt de der øvelser tog jeg med herover. Ja. Og sådan, okay, nu kan jeg spille den der Aston Barrett bassgang. Hvordan må det lyder? Kan man spille en G-dur? Ja. Fordi det var også,
stemmetræning. Ja. Og det, så det lærte jeg bare at finde frem. Og så jeg jo så en lærer en gang. Jeg har også set Peter Danstrup til en time gang. Og sådan, men det var, da jeg ville begynde at afkode det der med walking bass og sådan noget der. Fordi det, når jeg hørte Paul Chambers eller Ray Brown, eller sådan, så var jeg bare sådan, hvordan finder de på de Ron Carter? Ja. Det er mine tre helte på kontrabass. Eller Jimmy Blanton også. Men når jeg hørte, hvad de fik ud af en akkord, de basslinjer, der var, så var jeg bare sådan, hvordan fanden kom. Det var ikke bare lige. Der er en sgu nødt til at snakke med nogen om det. Ja, og hvad fanden, kan du sådan lige kort i en marketerning hjælpe os her på kanalen og fortælle, hvad er det så, de gør? Dem, der laver det der walking bass ud fra jamen, det er jo fordi, fordi netop dem... Jamen, det er, at de tager en G-major 7, grundtone, terts, kvint, stor septim. Ja. Og så er alle de toner ind imellem der. Dem laver de fine melodier med. Men er det skalatoner, eller er det halvtoner? Jamen altså, de er jo alle sammen inden for G-durskalaen. Så det er ikke så svært, man skal bare altid bruge sin durskale, så kan man alt. Eller målskale. Eller mål. Eller, du ved. I hvert fald så lagde jeg mærke til, at de altid fandt de allerbedste toner inden for en given akkord. Og det er sådan, hvordan i helvede kan det fortsætte? Men er det fordi, de lytter til melodien også? Altså, hænger de det op på melodien, eller finder de på deres egen? Ja, de hænger det jo op på dem, de spiller sammen med. Ja. Så de hænger det op på pianisten og solisten og trommeslageren. Det er jo det, vi er bassister. Vi, vi er jo ligesom limen mellem harmoni og rytme. Så det var jeg nødt til at snakke med nogen om, det der med jazzbass. Hvem var det så det? Hvem kunne hjælpe dig med det? Ja, men det var Bo Steve og en enkelt og Hugo. Ja. Hugo snakkede med det om. Ham skal vi også lige snakke om, fordi jeg tror, der er en lille historie. Og muligt, der er en historie. Det tror jeg. Men altså, ved du hvad, det er igen mine ører, der ligesom afgjorde, hvad der, altså, alt tak til de lærere, jeg har haft, men det har faktisk været min egen vilje og mine ører, som har ligesom hjulpet mig til at kunne efterligne den nogenlunde, hedder det, vil jeg sige. Så Paul Chambers' bassgang, Ray Brown, Ron Carter, det er jo... Altså, jeg har nogle gange, så har jeg jo transkriberet en sang. Det kan godt tage lang tid. Det er ikke... men det er pissehammerende sundt. Ja. Og det kan jo tage en hel dag, hvor du sidder, hvis jazznummeret, de kan jo op af 7-8 minutter lange. Ja. Hvis du beslutter dig for at transkribere hele den sang, så har du altså mange sider papir bagefter. Og du har masser at øve dig på, fordi du kan ikke huske det. Men så kan du sidde og lære at læse noget. Ja, stille og roligt. Ja. Så det kan du. Sådan set læse noget. Ja. Men når du spiller i Vild med Dans, er det så har du også noget ark for, at man altid, eller lærer det, i det uden? Altså, jeg lærte i Vild med Danset rigtigt at læse for bladet. Fordi der var simpelthen så meget musik, og jeg har ikke set den opgave før. Nej. Og husk det, og det var mit første tv-gig, altså sådan, jeg var sindssygt nervøs. Så når den der knap, altså lampe hedder det, lyste, så kunne jeg 30% mindre, end når den ikke gjorde. Måske endda 50% mindre. Det tror jeg meget menneskeligt. Det hedder klappen. Ja, altså så er klappen. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg var simpelthen bare ikke fri. Nej, på den måde. Jeg var simpelthen ikke fri. Jeg var simpelthen låst i frygt for at spille forkert. Ja. Men så har man spillet forkert så mange gange, at man tænker, hey, og det gik. Ja. Det er nok meget fint, du spiller forkert, fordi ellers lærer du simpelthen ikke at slappe af i det. Nej. Så du har spillet forkert så mange gange, som jeg har, så er det lige meget. Og så begynder du faktisk ikke at spille forkert. Ja. Fordi at du begynder at være kold. Ja. Altså du begynder at sige, fint, det kan godt være, de siger. Ja. VTR'en kører. Nu starter det og sådan noget. Ja. Og altså, nu har jeg altså prøvet det. Ja. Og jeg er den eneste i bandet, der har spillet dem alle sammen. Alle forestillinger. Alle Vild med Dans har jeg spillet. Hvad med Klaas? Har han simpelthen pjekket? Ja, han har da været ude at spille med Thomas. Jakob og Klaas. De pjekkede der i starten. Er det rigtigt? Ja, så kom Milde Wahl kom ind og spillede trommer. Rune Olesen har spillet trommer. Så kan du vel ikke have Antonellis? Jo. Det er jo tykke døbte Klaas Antonsen, Claudio Antonelli. Ja. Og selvfølgelig Antonelli Orkester. Det lyder jo som et cirkusorkester. Fuldstændig, det er fremragende navn. Og det er jo også lidt et cirkusorkester. Ja. Det, og det er vi stolte af at være. Altså, jeg tror, at alle i bandet har det lidt på den der måde, som jeg også har det. Jeg tror måske, at vi er sådan nogen, der er kommet alle mulige steder fra, som faktisk har bøvlet med det samme, det der med at være ret vild med al mulig musik. Ikke? Ja.
Og så har vi fandme fået lov til at mødes i band og så spille sammen i så mange år. Siden 2005. Det er helt vildt. Der er faktisk på YouTube, hvis man går ind, så er der noget, det her Antonellis hus, hvor man kan gå ind og kigge. Der er nogle forskellige ting, som er hyggelige og spændende. For Klaas' sommerhus. Ja. Yes. Og der er også, hvis man går ind på Antonellis hjemmeside, så kan man se en liste over de solister, du har spillet med. Og det er ikke, altså det er ikke dem, du har spillet sammen med på plade. Det er dem, som I har samarbejdet med i virkeligheden. Og jeg skal sige, at den liste, den er med lang. Ja. Fordi I har haft helt vildt mange solister med der, og så kommer vi videre til noget om lige om lidt. Mm.